them är du. Det vet du själv. Jag är så heldig. Ja, jag vet. Velkommen, Gustav. Gustav flytter ned til os. Er vi så hans familie nu? Det har vi det hele tiden med ham. Han hater mig. Ja, selvfølgelig hader han dig. Du er hans far. Du må bare finde dig i. Der er Amanda. Hey. Det er min stivmor. Hvilken er din elsklingsfar? Jeg har drikket så mange kompisar. Det er heller ikke. Kia, Anne. Tillykke. Vem var den första du hade sex med? Spör du alla om det? Vad är du mest rädd för? Att det helt försvinner. Jag fann det två gånger. Nogen af os, der skal sige noget til Peter. Skot mig. Jeg er nødt til at indberette det her. Han gør det ikke for vildt. Vi er en familie, Gustav. Og i en familie måske man kunne lita på hverandre. Og kan vi ikke det, så kan vi ikke have det boende her. Du tager her, Gustav. Hvad er det? Du skal lade mig være. Nogle gange er det, der sker, og det, der ikke må ske.